Velkommen til Lighthub på Trapholt, og tak fordi du vil deltage. Det vi skal lave sammen, det er en kæmpestor installation, som Rasmus Bækkel Fix og Hanne G. har udformet for os. Og det I skal forestille jer, det er, at når Trapholt genåbner efter coronakrisen, så ned langs de her 50 meter lange gang på Trapholt, der vil der hænge en kæmpestor installation på begge sider af gangen, som vil se nogenlunde sådan her ud, men i mange flere nuancer. For det vi inviterer til, det er, at du laver en hæklet pære. Og instruktionerne er, der er en bestemt farveskala, der er en bestemt form, den skal have, men derudover, så håber vi, at du vil hækle dit allerbedste hækle. Måske vil du hækle flere, måske vil du kombinere farverne. Så vi er simpelthen så spændte på, hvad der kommer ind på Trapholt, og vi håber, det kommer så hurtigt som muligt. For i løbet af coronaperioden, allerede fra nu, der vil vi begynde at installere vores installation. Så send det ind, når I har det, eller send ind flere gange, fordi så kan vi sammen følge, hvordan vores allesammens fælles værk, Lighthub, bliver til i løbet af en ellers svær periode.